一差一，你看为什么是这分？啊，这个妹妹因哎，云上面哦，我一个一搞五十阿婆娃起来也快，也才这些五十岁来几个就生产，把修正和一说说好说要的哎，别那个是哎，是为人母系家族，嘿哎 ，King Princess 1950。Is that you singing along with your favorite songs? We can't blame you.Music's so good, you'd be singing all day long. They keep me entertained all day long. Listen to Swan Radio. I hate it when dudes try to chase me. But I love it when you try to save me, cause I'm just a lady. I love it when we play 1950.So cold, it just stays about to kill me. I'm surprised when you kiss me. So tell me why my guys look like you. And tell me why it's wrong. So away.Did you mean it when you said I was pretty? That you didn't want to live in a city where the people are shitty. I like it when we play 1950. So bold, make them know that you're with me. Stone cold, will you miss me?So tell me why my guys look like you. And tell me why it's wrong. So away.Love it when you try to save me, cause I'm just a lady. So tell me why my guys look like you. And tell me why it's wrong. So away.I got a whistle here for King Princess 1950. Så er vi tilbage med mine gæster på Aarhus Parade 2022. Hvad kunne I ikke også ønske, at der blev mere åbenhed i klasserne, at der blev mere undervisning, at der blev sat mere fokus på de forskellige begreber?Altså, jeg har jo søskende, der er en del yngre end mig. Jeg har
tvillingesøskende på 11 og en lillesøster på 13, som slet ikke forstår altså mig, udover det, jeg har forklaret, hvor jeg synes, det var rart, f.eks. sådan noget som seksualundervisning, også at få forklaret, hvad sådan de forskellige seksualiteter er, og hvad man kan, altså sådan også kønsidentitet, og hvad man ligesom kan føle sig som, og at det er helt normalt, og der også er andre ude i verden, der gør det, som man slet ikke får noget at vide om. Og det er svært at forklare det til dem, når der ikke er nogen andre, altså overhovedet i verden, der ligesom sådan siger de samme ting, eller tænker de samme ting og sådan noget. Så det synes jeg helt bestemt, der burde være mere af. Er det svært at være ung i dag, at have en anden overbevisning eller en anden seksualitet? Jeg tror, at det er blevet altså, til dels nemmere med årene. Men altså, det er ikke fordi, det stadigvæk er lutter lavkage. Der er jo stadig hele processen med, at man skal springe ud, og man skal fortælle det til folk, og folk bliver enten overrasket eller ej. Men der er stadig også hele den her stigmatisering også for eksempel om biseksualitet, altså sådan om at det er at folk der er ubestemt som også, at de ved ikke rigtigt hvad det er de er til endnu, så de prøver bare sådan, eller så er det en periode de er i, eller en fase. Det er der også mange der stadigvæk tænker, har jeg i hvert fald oplevet, altså sådan, om det er bare en midlertidig fase du er i, du skal lige afprøve nogle ting af som ung nu til dag, som man jo gør, og så kommer du tilbage til det rigtige i gåsetegn og er hetero normativ igen. Ja. Når I en gang bliver færdige med jeres skole, eller og skal i gang med en uddannelse, og måske skal søge et job, jeg har fornemmelsen af, at det kan være utrolig svært at gå ud og få job, fordi at man skal lægge lån på sig selv, og man så har fået jobbet, og man så tilfældigt kommer til at vise, hvad man er, så kan man risikere at stå med en fyreseddel, fordi igen, det er, at der er nogen, der har fordomme imod, hvad man føler og hvad man er, fordi at vi stadig lever i et meget firkantet samfund. Ja. Hvordan ser I det? Og hvad kunne I ønske, at der bliver gjort bedre? Jeg tror måske bare, hvis det bliver mere normaliseret, at alle folk er til det, de er til, i stedet for, at det sådan det normale er at være heteroseksuel. Så måske bare at gøre det normale til, at man kommer hjem og siger, at man har fået en kæreste, og så er det lige meget, hvad de identificerer sig som, og hvem de er, og altså hvilket køn, og sådan nogle ting, hvor at i dag er det jo meget sådan, at hvis du ikke springer ud, og du så kommer hjem og siger, fx jeg er en kvinde, ikke? Og kommer hjem og siger, jeg har fået en kæreste, og så hvis det også er en kvinde, så er folk sådan, nå, ej, okay, så er du lesbisk, og det betyder jo slet ikke, at jeg er det. Hvor at i dag, der føler jeg meget, at folk er sådan, okay, enten er du heteroseksuel, eller så er du bøsse, eller så er du lesbisk. Der er ikke det der midt imellem ting, og der er ikke det der med, at man kan føle, at man sådan ligger imellem det hele, at man egentlig bare sådan godt kan lide alt og alle-agtigt. Ja, du rammer jo lige ned i min egen boldgade. Fordi jeg er jo nok til at jeg har jo stolt indrømmet, at jeg her for et halvt år siden sprang ud som biseksuel. Og det vil sige, at jeg er også ærlig til piger. Og nu har jeg fået en kæreste her. Men vi lever i et åbent forhold, eller hvor der er plads til, at man kan være det man er at gøre det man har lyst til, og jeg har haft meget svært ved at sætte navn på hvad jeg egentlig er, ja. Fordi at folk har svært ved at forstå det, ja, når det er anderledes. Ja, jamen jeg har haft svært ved at finde hvad var jeg egentlig med mig selv. Jeg har hele mit liv været tæt på papir, fordi at min krop ikke var en natur som pige, og jeg stadigvæk mangler noget endnu.
og har været tiltrukket af piger som pige, men min krop var... og det gav masser af problemer og har været voldtaget og misbrugt osv. Så for 2 år siden, der sprang jeg ud af en arbejdsmål som biseksuel, fordi jeg var sgu bange og for de seksuelle. Jeg var bange for at... og jeg tror over på mig selv, at man er stadigvæk og spejle. Jeg har stadig brug for at spejle mig i en pigekrop, fordi min krop ikke er 100% pige. Vi er aldrig 100% og så videre. Og det gør, at jamen, jeg hvad er jeg? Ja. Og jeg er bare glad for, at nu har jeg en kæreste, der har mig af kællinger, som jeg er. Jubi! Ja. Og jeg er så glad for, at jeg tør snakke om det. Jeg er glad for, at jeg tør sige det i radioen. Jeg er glad for, at jeg tør sætte hele mit liv i radioen. Og jeg er glad for, at jamen, okay, jeg er biseksuel og er til begge dele. Og så det har jeg det bedst med. Men jeg tror også i forhold til det, du nævner, så labels i dag, altså at man skal sige, hvad man er af køn, og hvad man er tiltrukket af, fylder super meget, selvom det kan også være virkelig svært for mange mennesker at skal sætte et label på, især i starten, når man så måske begynder at finde ud af, at man er lidt anderledes end alle andre. Det tror jeg også er ret skadeligt faktisk, at man skal sætte et label på. Også fordi seksualitet er jo også mega flydende stadigvæk. Så det kan godt være sådan lidt, altså det er jo nærmest, når du møder nye folk, det er jo nærmest, når du introducerer dig, så skal du være sådan, hej, jeg hedder det her, jeg er det her, jeg identificerer mig som det her, jeg er tiltrykket af det her. Ja. Det er jo nærmest sådan en helt lille tale, du skal komme med, så snart du møder mennesker nu til dags. Jeg tror, at det der gør det svært, især også for unge mennesker, overhovedet at finde ud af, hvem de er. Fordi hvis de bare føler sig en lille smule anderledes, så... kan det være svært for dem at finde ud af, hvilket label de skal sætte på, hvor altså jeg tror bare, at alt det der med labels er virkelig usundt. Altså måske bare sådan, at det hele generelt på et eller andet tidspunkt skal være meget mere flydende. For det der, altså, det er der ikke særlig mange, der forstår i dag, udover folk, der selv er en del af det samfund. Jeg vil sige tak, fordi I gad at bruge tid på at lade jer interviewe, og jeg er sikker på, jeg er i hvert fald ny at have jer, og jeg er sikker på, at I har hjulpet rigtig mange at vide, og jeg ønsker jer en rigtig god prejse, og først og fremmest, ikke mindst, blive ved med at være ved med jer, stå ved jeres overbevisning og jeres seksualitet, og held og lykke i fremtiden at tage mod at komme. Og vi fortsætter med flere indslag for Aarhus Pleje i næste time. På vej op imod timeskiftet, og i starten næste time, 2 store hit. Allerførst et ønske, som er ønsket med nogle af de deltagere, der har været med til at lave interviewene under Aarhus Pleje. Her er Britney Spears på vej op imod klokken 15. I'm a safe. For you. Your number one hit station in town. I know I may be young, but I've got feelings too, and I need to do what I feel like doing, so let me go and just listen. All you people look at me like I'm a little girl. Well, did you ever think it'd be okay for me to step into this world?